Der er ingen, der aner, hvad det vil sige at gå sammen med en sådan fyr, hvis man ikke har prøvet det. Jeg voksede langt ind i Tore. Det var altid Tore og Janus, og Janus og Tore. Hver gang der blev lavet et eller andet, så var det altid Tore og Janus, der lavede det. Selvom det selvfølgelig mest var Tore. Jeg var ligeglad med, hvad det var. Hvis Tore havde lyst til det, så havde jeg også. Fordi det var det rigtige at gøre. En dag tog Tore og jeg en rotte med ned på skolen. Vi lagde den på lærerens kateter. Da han kom ind, begyndte han at tudebrøle. Og jeg stod bare sammen med de andre grødhoveder og grinte. Til sidst kunne Axel ikke holde ud og sagde, at nøglen lå i kateterskuffen. Jeg kan huske, at læreren en dag slog en af eleverne. Tore og jeg havde det altid sjovt. Men så skete det. Den dag, hvor han flyttede til Aalborg.